I denne her video vil vi kigge på, hvordan vi bestemmer terminsantal, det vil sige, hvordan vi bestemmer n. Det vi gør, det er, at vi bruger den formel, som vi har her. Så vi har, at n det er lige med den naturlige logaritme til kn delt med k0. Og det hele det skal så deles med den naturlige logaritme til 1 plus r. Så hvis vi har den her formel her, og vi kender kn, k0 og r, så kan vi altid finde terminsantal. Det vil sige, hvis vi prøver at kigge på et eksempel, så er man interesseret i, hvor mange kvartaler der går, inden at 5.000 kroner er vokset til 13.000 kroner. Og vi ved, at renten den er 1,5% per kvartal. Jamen så kan vi indsætte i vores formel, fordi vores kn det vil være de 13.000, vores k0 det vil være de 5.000 vi starter med, og renten det vil så være 0,015, fordi vi husker, at vi skal skrive renten i decimaler. Så kan vi regne det her ud, og det kan vi gøre enten på lommeregneren eller i Maben, og så kan vi se, at vi får 64,18. Det vil sige, at der går altså 65 kvartaler før, at 5.000 kroner er vokset til 13.000 kroner. Og det vil så rundt regnet svare til lidt over 16 år. Så nu kan I altså bestemme terminsantallet, hvis I kender kn, k0 og r. Så er det altid den formel her, vi bruger. God fornøjelse.